I denne video vil vi give dig et overblik over, hvad du kan bruge Bizdoc til, samt hvordan du navigerer rundt i systemet. Har du ikke en bruger, kan du nemt og hurtigt oprette en gratis bruger direkte her fra forsiden. Når du logger ind på Bizdoc, vil du blive præsenteret for denne side. Herfra kan du hurtigt ved hjælp af disse genveje komme frem til de mest essentielle værktøjer i Bizdoc. Udover genvejene kan du også benytte dig af ovenstående navigation til at bevæge dig rundt. I navigationen finder du oversigten over samtlige af dine dokumenter. Både de dokumenter, du er i gang med at udarbejde, og de dokumenter, der er sendt og dermed gjort aktive. Det er fra dokumentoversigten, at du kan få adgang til at se, om nogle af dine aftaler skal genforhandles. Det er også her, du kan tjekke, om det dokument, du sendte i går, er blevet læst eller underskrevet af en eller flere modtagere. Næste menupunkt leder dig over i skabelonerkivet. Her ligger både de standardskabeloner, som Bizdoc tilbyder gratis, og så er det også her, at din virksomheds egne skabeloner befinder sig. Ved at oprette din virksomheds egne skabeloner gør du det nemt og hurtigt for dig selv og dine medarbejdere at udfylde virksomhedens dokumenter, aftaler og kontrakter. Fra notifikationscenteret kan du løbende holde dig opdateret med alle dine dokumenter. Ved at anvende Bizdoc til håndtering af dine dokumenter og aftaler, sikrer du dig, at du altid er opdateret, når modtager har underskrevet eller en aftale er ved at løbe ud og dermed skal genforhandles. Hvis der er behov for at ændre visse indstillinger, er det nemt at gøre. I højre side findes brugerindstillinger, og i modsatte side foretages indstillinger, der knytter sig til virksomheden. Samtidig er det også herfra, du kan opgradere din gratiskonto, når du får behov for flere NemID-underskrifter eller mere opbevaring. Husk, at du nemt og hurtigt kan oprette en gratiskonto hos Bizdoc, så du kan prøve, hvor let det er at digitalisere dine dokumenter og aftaler.